Hej, velkommen til endnu en video. I dag spiller vi Star Wars Battlefront 2, og det her det er episode 3, del 2 i episode 3. Husk at tjekke mine andre videoer. Og lige nu er vi i gang med Border i 10. Husk at tjekke episode 3, del 1 ud. Og som jeg sagde sidste afsnit, kom jeg til at skippe en mission, så det må I lige leve med. Det var ikke en vigtig mission, men det er ikke så godt. Jeg prøver igen. Slice.
op på den der ned igen. Simpelthen så tæt på. Det var helt vildt. Der er sådan et sekund, jeg kunne score det. Eller sådan noget. Ej. Så må jeg prøve igen. We need to hit that cooling cell. Ej, jeg mener det. Jeg var så tæt på. Sætter hun i en bomb. Og så springer han jo lige om lidt. Easy, tænker de så. Oh yeah, sure. Is this part of the plan? Grab onto something! Drive the shield! Tak fordi I så med. Håber I nød videoen. Og så vil jeg sige bye bye. Husk at like. Bye bye. Abonner. Bye bye.